Ja, det er så fars Feathercraft, en foldekajak. Nu røg den anden jo og puslede gummibåd ud. Og så røg vi over i sådan en her i stedet for. Da, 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 da. Og vi kan jo lige gennemgå bekvemlighederne, om jeg så må sige. Her har vi jo sidebrønden, mandehullet. Og indeni kan man se, der er sådan nogle fodstøtter. Eller en fodstøtte, der er monteret med sådan nogle bånd, kan man vel bedst kalde det. Og den har en baglue. Den er nu ikke sat helt på endnu. Vi er jo ikke ude at sejle. Og så har vi den bagerste del af kajakken, og kigger frem mod stævnen, hvor der sørme også er en lue til nedpakning af gods, når man er ude på de store ekspeditioner. Det er en kanadisk kajak, kanadisk konstrueret, kanadisk bygget, produceret i Canada. Der er, det er en såkaldt Whisper-model. Det er ikke den længste, heller ikke den slankeste type, men det skulle efter sigende være den, der er rimelig nem at samle. Og det kan man jo så tænke lidt over, når jeg nu kan fortælle, at jeg har brugt 1,5 time på at samle den her i dag. Sådan lige for at øve mig lidt, før vi skal ud på de vilde våger. Det kan gøres meget, meget hurtigere. Det er der ingen tvivl om. Men man skal jo lige ind i det hele. Så sådan ser den ud. Bum, bum, lum. Tak fordi du kiggede med.